Total auch krass. Ja, MT, klar. Så er vi klar til næste foredrag. Det er Kim Dam Petersen, der fortæller om den nye stribemodel i Java. Værsgo, Peter. Ja. Værsgo, Kim. Tak skal du have, Christian. Ja, det er jo en slags fortsættelse, selvom det ikke er det samme fra, hvad hedder det, foredraget i mandags, omkring nogle af de ting, man kan i Java 8. Og ligesom i mandags, så vil jeg starte med at fortælle en masse ting, og så vil jeg vise en masse eksempler bagefter. Alt det her med Java 8 og Java generelt, det handler om, at man vil jo gerne lave programmeringssprog, hvor det er let at forstå de programmer, og det er ikke så let at lave fejl. Det er ligesom det, der er tricket med Java. Så nogle af de ting, man havde i gamle C, som jo er grundlaget for Java, der har man fjernet nogle af de ting, som let gav problemer, nemlig det her med, at man skulle allokere sit eget memory, og man kunne få alle mulige mærkelige fejl. Så man har gjort en masse Java for at undgå sådan problemer, og nu har man så gjort lidt mere i Java 8. Det som vi allerede ved fra Java omkring overskuelighed, det er, at man ligesom i Java kan tage nogle store programmer og opdele dem i klasser og i pakker og moduler og biblioteker. Og med Java 9 så kommer der så et nyt modulbegreb i Java, som skulle være endnu bedre. Og det vi også ved generelt, det er selvfølgelig, hvis man har nogle data, nogle metoder, der hænger sammen. Det der i gamle dage hed data encapsulation, det kalder man så i dag for objektorienteret programmering. Så det er jo også en god måde. Alt sammen generelt ting. Det som så er nyt ved Java 8, det handler i virkeligheden om, at fordi vi har fået så mange CPU'er i vores computer, vi kan ikke få computeren til at køre hurtigere som sådan, at vi kan kaste flere CPU'er ind i den. Og det vi gerne vil have en mulighed for, det er at lave nogle programmer, der kan udnytte det, at vi har flere CPU'er i dem. Og ordet sideeffekt er rigtig dårligt, for når man har ting, der kører parallelt, det vil sige, de kører asynkron, man ved ikke, hvem der gør hvad, så det, at man har sideeffekter, det er noget rigtig rod. For så ved man ikke, hvornår hvad sker. Så derfor har man lånt en masse idéer over for, hvad hedder det, funktionsverdenen, altså funktionsprogrammeringsverdenen, hvor man har mere styr på, hvad det er, der egentlig foregår. Og det er primært det, jeg vil fortælle om i dag. Det er nogle af de ting, som man har taget over for funktionsverdenen og integreret i Java 8. Skal se, jeg har sådan en lille pil her. Det var det, ja. Så det er det første, jeg sagde, det er det her med sideeffekter. Og sideeffekter opstår typisk, når man har en variabel, som kan give en ny værdi. Eller endnu værre, man har et objekt, som man tror har en fast værdi. Det passer bare ikke, for den har en setter-metode. Så mens man sidder og har det her objekt i hånden, så laver man lige pludselig om på den værdi, man havde. Det var det, vi så i går med til det gamle tidsbibliotek, hvor man kunne have en kalender. Jeg har lavet en person, jeg læste ind fra databasen. Jeg gemmer hans dato i en kalenderobjekt. Og en eller anden fjollerik går så rundt og laver om på den værdi, som en kalenderobjekt har. Så jeg tror, at personen er født i 58, og så laver en eller anden om, så lige pludselig født i 2017. Så på det punkt har man gjort det i Java 8, at hele tidsbiblioteket er det, som de kalder værdiorienteret, value-based. Det man også med et fint ord kalder immutable. Så man vil rigtig meget gerne have, at ens datatyper, når man en gang har lavet en værdi, så kan man ikke lave om på den. Det højeste, man kan gøre, er, at man kan skabe en ny værdi. Så hvis jeg havde 1957, og jeg gerne ville lægge 50 år til, så kan jeg lave dato 57 plus 50 år, så får jeg et nyt objekt, som så svarer til 2007. Det er et nyt objekt, mit oprindelige objekt fra 1967, er stadig gældende og fuldstændig uændret. Så ved man lige pludselig, når man arbejder med flere processorer, når jeg har fået et dataobjekt i hånden, så ved jeg, at der ikke er en i denne verden, der vil lave om på det her dataobjekt. Så ligegyldigt hvor mange CPU'er, der sidder og kører, vil de altså have præcis samme objekt i hånden, som de startede med at få. Og så kan man lige pludselig arbejde fornuftigt med rigtig mange CPU'er. Så det er en af de vigtige ting for at ligesom kunne arbejde med flere CPU'er. En anden ting, man har taget med i Java, det kommer så fra et andet sted, nemlig at begrebet null, som man har i Java, som betyder fravær af data. Det er rigtig uheldigt at bruge null, så det man meget hellere vil, er, at man vi har en ny datatype, det har man så opfundet som noget optional. Så den nye datatype, med den kan man angive eksplicit, at
her har jeg en værdi, som det er gyldig, at den er fraværende, og så skriver man optional.empty, eller den er til stede, og så skriver man optional.off, og så angiver man den konkrete værdi, den har. Og med sådan en variabel i hånden, så kan man altid gøre det, at man kalder variablen, så siger man, hvis der er noget til stede, så lad mig være venlig at få det, der er til stede i hånden, og hvis ikke der er noget til stede, så gør man ingenting, eller man kan som alternativ angive en alternativ værdi, man gerne vil have, når noget er fraværende, altså en default værdi. Men det er op til programmøren at bestemme, om der skal være en default værdi, eller man insisterer på, at det skal være til stede. Så igen, det er lettere at forstå programmer, når man arbejder med optional, end hvis man har en null pointer. Det vi så også har, som jeg synes er noget af det rigtig rareste i Java 8, det er, at man har en ny syntaks for det, der svarer til anonyme funktioner. I det gamle Java har man noget, der hedder en runnable, som man bruger, hvis man skal lave en tråd. Og for at definere en runnable, som bare er en sekvens af statements, så skal man pakke det ind med en masse klasser og ekstra, hvad hedder det, syntaks. I det nye Java, der sætter man bare to runde parenteser, en pil og så to krølleparenteser, men de krølleparenteser skriver man, hvad der skal gøres. Jeg viser et eksempel på det lige om lidt. Så at arbejde med anonyme funktioner er meget lettere i Java 8, end det var i gamle dage. Og det er også med til, at flere mennesker vil bruge de funktionsorienterede ting, fordi det er ikke besværligt at arbejde med. Det er også en vigtig pointe for at have det med. Jeg nævnte lige det her med runnables. Oh, vi skal lige op tilbage. Runnables, som er den her måde, hvor man kan have en række statements, som man godt vil udføre på et senere tidspunkt. Og når man gerne vil udføre dem, så tager man bare sin runnable, og så siger man punktum run. Og så får man udført de aktioner, man har. Tilsvarende har man noget, som man kalder en consumer, som typisk man bruger i de situationer, hvor man gerne vil have. Så det svarer lidt til, at man gerne vil have en runnable, men nu vil man godt have parametre med. Så hvis jeg for eksempel har en liste af data, som jeg gerne vil have behandlet sekventielt, så kan jeg sige til et system, her har du en consumer, som du skal kalde for hver gang, du har et datasæt. Så det vil sige, at det eneste, man skal specificere, det er, hvad man skal gøre, hver gang man har et enkelt dataelement. Så har jeg et andet sted, hvor jeg automatisk skal iterere igennem, og så hvad hedder det, anvende denne consumer, hver gang jeg finder et dataelement. Det kan jeg fx også gøre, hvis jeg har en database, hvor jeg gerne vil lave select-udtryk på en masse værdier, så kan jeg simpelthen sørge for, at jamen, hver gang jeg har en konkret værdi i hånden, så kalder jeg min consumer. Og det har en kæmpe fordel med ressourcekontrol, at jeg ved, når jeg har afleveret alle mine værdier, så kan jeg sørge for, at jeg lukker min statement ned. Så jeg sikrer, at det ikke er klienten, der er ansvarlig for at lukke en statement ned, eller slukke for en fil, eller alle de her andre operativsystemmæssige ting. Nej, det kan man gøre i et kontrolleret bibliotek. Så det eneste, man gør som klient, er, at man siger, hvad vil jeg have gjort, hver gang jeg har en dataværdi, der skal behandles. Så det er en helt ny måde at arbejde på, funktionsorienteret. Man har noget, man kalder prædikater, som bare man kan lave betingelser, man kan lave programmerbare betingelser. Igen, man får en parameter i hånden, og prædikatet fortæller så for den givne parameter, om betingelsen er opfyldt eller ej. Begrebet filter kunne man bruge som synonym for et prædikat. Endelig har man noget, som man kalder functions eller operators. Det er i virkeligheden transformationer. Det vil sige, at man får noget data ind, så laver man om til noget andet data. Det kunne fx være en ganske almindelig funktion. Den får et x ind, så kalder den cosinus, og så får man så cosinus x som ens slutværdi. Det kan være en streng, man får ind, man er interesseret i længden, og så kalder man string.length. Det vil sige, så har man en streng til en integerfunktion. Det sidste, jeg så vil tale om, men det kommer på den næste slide, det er så det her begreb streams, som er så introduceret i Java, hvor man kan tage en stort set vilkårlig datakilde, og så kan man bede Java om at levere elementerne en efter en i det, der svarer til en Unix-pipe. Og det vil sige, at når man har startet en stream, så kan man efterfølgende angive, enten at man gerne vil have elementerne en efter en, eller man kan angive, jeg vil godt lige filtrere ud, således at hvis det fx var en liste af byer, jeg vil kun have de byer, som er mere end 50.000 indbyggere. Det vil sige, så vil systemet, streamen, automatisk fjerne dem, som har færre. Og så kan man bagefter sige, at jeg er i virkeligheden kun interesseret i bynavnet, når jeg fjerner det andet. Og det vil sige, at det svarer til en transformation af ens data. Så i stedet for at have byen med alle dens oplysninger, så er jeg kun interesseret i bynavnet lige pludselig. Og så kan man, hvis man vil, kan man behandle den en af gangen, eller man kan bare samle den op i en liste. Så der er forskellige muligheder med en stream, man kan gøre der. Hvis vi kigger lidt mere på værdier, nu snakker jeg der med funktionsorienteret i Java, så kan man sige, at værdier i funktionsorienteret sprog, den vil man gerne, rigtig meget gerne have, det skal være immutable. Med andre ord, at når man engang har en værdi, så kan man ikke lave om på den.
Og man kan sige, at i dag, i Java i dag, har vi allerede String, som er et eksempel på sådan en, og så har vi hele den tidsbibliotek, som også er et eksempel på det her. Og tricket er, det som man ligesom foreslår, det er, at hver gang vi som programmør laver vores nye datatyper, så er det vigtigt at tænke igen, hvis de datatyper, vi har, repræsenterer værdier, så er det en rigtig god idé at sørge for, at der er ikke noget, der er sæt på de her værdier, som vi har i hånden. Det er klart, at vi kan stadig have behov for en eller anden form for collections. Hvis det er spil, så vil vi godt have en hånd, hvor vi kan have nogle kort i. At egen natur skal det selvfølgelig kunne laves om. Men et givet kort i sådan en klasse skal selvfølgelig ikke kunne ændres. Så hvis jeg engang har fået Spardame som kort, så kan vi ikke lave Spardame om til Jatterdame for eksempel. Spardame er Spardame, men jeg kan flytte Spardame fra en hånd over til en anden hånd. Så det vil sige, at det, der svarer til en hånd i sådan et spil, det skal selvfølgelig være mutable. Men de enkelte kort i sig selv, de skal være, hvad hedder det, værdibaserede. Det man så også har i Java, det er så ikke Java 8, det har ret et stykke tid, det er begrebet enumeration, det vil sige, at man kan lave værdier af navngivende ting. For eksempel kan vi sætte ugedagene mandag, tirsdag, onsdag op til søndag, der har vi 8 forskellige værdier, som er de faste altid. Og det er simpelthen indbygget i Java, at hvis man er i den situation, når man har sådan en fast række værdier, så kan man simpelthen lave en type, som definerer de værdier. Tilsvarende kan vi tage månederne, januar, februar, marts op til december, der kan man gøre det samme. For månederne ved vi jo godt, at, nej, jeg skal sige det på en anden måde, inde i Java knytter man altså det, man kalder en ordinal værdi til de værdier, man har. Det vil sige, at man tæller fra 0 op efter. Men månederne har vi tradition for at tælle 1, 2, 3, 4, 5. Og det vil sige, at når man definerer en enumeration værdi, så kan man knytte sin egen værdi til det. Så hvis jeg gerne vil have en value på en måned, som hedder 1, 2, 3, 4, 5, så kan jeg simpelthen definere det til, at den value, det er ordinalværdien plus 1. Så vil en måned, når man spørger på den udefra, hvis jeg spørger på februar get value, så vil jeg kunne få et total, som svarer til februars naturlige nummer. Så det er nogle af de ting, man kan i Java. Det jeg viste jer i går, jeg viste jer i mandags, det var for eksempel, hvordan man kan gå ind i GeoNames-databasen og hente samtlige lande. Den kan man hente, når man starter klassen op en gang for alle. Det er det, man kalder for en lightweight-klasse. Den ligner lidt enumeration, men den har den forskel, at i enumeration, der kender jeg på forhånd de forskellige værdier. Det gør jeg ikke her, for nu går jeg ud og spørger, hvad hedder det, geonames.org. Men lige så snart geonames.org har læst listen af de, jeg tror det er 100 og nogle lande, der ligger derinde, så vil jeg sørge for, at den samling af lande er nu lige pludselig fast og kan ikke længere ændres. Så når man en gang har startet klassen op, den der hedder country, som vi så i går, så vil den samling af lande, den simpelthen være fast fremover. Så du svarer det til en enumeration. Og det vil sige, så kan jeg gå ind og spørge på det land, der hedder svaret til DK, og så kan jeg få Danmark frem af den her liste, og få at vide, hvor stor befolkningen i Danmark er, og få at vide, at hovedstaden hedder ikke København, den hedder så Copenhagen, fordi de taler internationalt. Så sådan nogle ting kan man med det begreb, der hedder lightweight. Så lightweight er ikke en datatype i Java, men det er en måde at arbejde på. Men Java understøtter det, at man kan læse ting ind, når man starter for en klasse, og sørge for, at når man en gang har læst data ind, så kan man ikke lave op på dem fremover. Så det er super duper smart, synes jeg. Det sidste, jeg fortæller om omkring værdier, det er så, at vi har rigtig mange værdier, der er knyttet til tal. For eksempel temperatur, breddegrad og længdegrad. Breddegrad og længdegrad, den viste jeg i mandags, det gider jeg ikke kigge på. Men for eksempel temperatur er jo en speciel klasse, fordi temperatur kan nogle gange være Celsius, det kan nogle gange være Fahrenheit, det kan nogle gange være i Kelvin, og der findes en masse andre. Så hvis nu jeg har en temperatur, hvor der står 21, hvad er det så? Er det 21 grader Celsius? Er det 21 grader Fahrenheit? Eller hvad er det egentlig? I sådan en situation kan det betale sig at lave en klasse, der hedder temperatur, hvor man så har nogle konstruktionsmetoder, som hedder temperature of Celsius. Så er det helt klart det, man angiver. Det er en Celsius-værdi. Siger man temperature of Fahrenheit, så er det selvfølgelig en Fahrenheit-værdi, man giver. Tilsvarende, når man har afkodet den igen, så er det selvfølgelig en form for get-metode, som hedder temperature as Celsius. Så ligegyldigt om jeg oprindeligt angav den som Fahrenheit eller Celsius, når jeg tager en temperatur og siger ad Celsius, så får jeg selvfølgelig den tilsvarende værdi ud i Celsius. Og jeg kan også sige ad Fahrenheit eller ad Kelvin. Så på den måde kan man lave en klasseværdi, hvor at de konkrete tal behøves man ikke at vide, hvordan det er set ud internt. Man kan altid sørge for, at man eksplicit angiver i den enhed, man vil lægge tallene ind, og man vil trække ud i den enhed, som man gerne vil have den ud i. Så man undgår de her problemer, at man bare har en dobbelt eller en ens, som giver alle mulige fejl. Så det synes jeg altså er smart.
Og nu synes jeg, det er på tide at vise jer et eller andet, fordi nu har jeg snakket en hel masse. Så det første, jeg vil vise jer, det er temperaturklassen. Internt har jeg valgt at sige, læg mærke til så private for min interne variabel hedder Celsius. For i virkeligheden er jeg ikke interesseret i at udstille, hvordan jeg internt er repræsenteret i temperatur. Internt er det lettere for mig at bruge Celsius, fordi når jeg går på Wikipedia, så er de fleste transformationsoperationer med hensyn til Fahrenheit og Kelvin, de går alle sammen ned til Celsius. Så derfor er det letteste for mig at bruge Celsius. Men jeg kunne lige så godt at bruge Fahrenheit eller Kelvin som en intern repræsentation, for der er ikke nogen som helst, der ser den interne repræsentation. Det er navnet, den interne. Ja. Det betyder final. Ja. Final er præcis det, der betyder Java. Man kan ikke lave om på en værdi. Ja. Så når jeg skriver private final dobbelt, så betyder det, når jeg i min konstruktor hernede en gang har lavet en temperatur, så kan det ikke laves om. Man kan lave det, jeg så ikke gjort her. Man kunne lave en ny temperatur, som hedder temperatur plus Celsius, eller temperatur plus Fahrenheit. Eller hvis jeg har to temperaturvariable, så kan jeg selvfølgelig lægge dem sammen. Ja. Det har jeg ikke gjort her, det kunne jeg gøre. Og så vil jeg så, hvis jeg gjorde det, vil jeg generere en ny værdi af typen temperatur med den korrekte temperatur. Men er det så, hver gang du laver en instans og vægte, så kan du ikke ændre temperaturen ind? Nemlig. Ja. Og det er præcis det, der er ideen, når vi arbejder med parallelle systemer. Altså når vi arbejder med computer og trådeprogrammering. Vi er interesseret i, at når man har en værdi i hånden, så må man ikke kunne ændre den. Fordi det er det, der er problemer, hvis man kan ændre det. Så hvis jeg skulle lave for eksempel en Celsius temperatur, så vil jeg sige temperature of Celsius, og så vil jeg angive en konkret værdi, for eksempel 21. Ja. Hvis jeg havde Fahrenheit værdi, det er typisk lidt større, så vil jeg måske sige temperature of Fahrenheit, og så vil jeg måske sige 82. Og så vil jeg så få værdien tastet ind i Fahrenheit. Så det der sker i mit program er, at jeg trækker 32 fra, så dividerer med 1,8. Så det vil sige, inde i mellem på mit program, der vil de 82 grader Fahrenheit, det bliver omregnet til internt til Celsius, fordi det er det, jeg bruger. Jeg kunne lige så godt, som jeg sagde, at være en anden intern værdi. Og tilsvarende, så vil jeg hente min værdi, der tager vi hjem i bunden. Så kan I se, hvis nu det var, Celsius oprindeligt givet, så kan jeg så sige alles Fahrenheit. Og det vil sige, så tager jeg min intern temperatur, ganger op i 1,8 og lægger 32 til, så får jeg måske 81, som det ikke grader Fahrenheit, der svarer til mit oprindelige 21 grader Celsius. Men når du resonerer den der i return Celsius, for eksempel, er det så stadig en user? Nej, så, ja, det er det, fordi så er det en dobbelt, du får ud af det. Og dobbelt er, du kan sige, dobbelt så sådan er en værdi, men lige så snart du gemmer din dobbelt i en variable, så er det klart, så kan du lave om på variablen. Men selv den dobbelt, du får ud, det er en bestemt værdi, den kan man ikke lave om på. Nej. Men den variable, du tilskriver, kan du selv lave om på. Det er stadig en user. Ja. Jeg tror, det var helt objektet, det var det, men det er ikke bare variabel, eller? Jo, det er variablen, ja. Objektet som sådan, der er immutable. Ja. Og det, du kan for det objekt, er, at du kan en intern dataværdi ud. Ligesom vi havde Perse, hvor at du kunne hente calendar ud. Den var desværre mutable, og det er derfor, du kunne lave på calendar. Ja. Og så lavede jeg en anden person, som var baseret på timezone, på zoned datetime. Ja. Og når man henter den ud, så kan du ikke lave op på den zoned datetime, for den er immutable. Så det vil sige, at hvis man laver en person ved hjælp af det nye Java-system, så kan du ikke lave om på hans tid, selvom du kan få en søgelsesdata, så kan du ikke lave om på den. Så du har adgang til alle felter, du kan ikke lave om på den. Du har noget spørgsmål, Martin? Kim, har du gjort nogle tanker om det med, om alle boblingmetoder skulle være statiske? Jeg kan se, at konstruktor, hvem har du været statiske? Der er alle boblinger, men man ikke er det ene delkonstruktor, det er. Det er rigtigt, det modsvarer konstruktormetoden. Det som er... Jeg tænker på den der S-far, det kunne godt være statisk også, på en måde. S-farenheit, den handler jo om, at du har et konkret objekt i hånden, og det er det konkrete objekt, du gerne vil vide. Du kan ikke gøre S-farenheit som statisk metode, for det kræver, at du på klassen har en bestemt temperatur, og det har du ikke. Det er jo altid en givet temperatur. Og jeg tænkte på, om du havde nogle tanker om, om du kun gør statsmetoder, så givet den, at den skulle have et input. Ja, det har jeg. Og der vil jeg også fortælle, hvad overvejelserne er. Hvis du kigger på parametrene på mine tre konstruktormetoder, de har alle sammen dobbelt. Så hvordan skal jeg nu vide, hvis for eksempel jeg bare havde en metode, som jeg faktisk har heroppe, som hedder temperature med en dobbelt parameter. Hvordan kan jeg nu vide, om det er
en Kelvin eller Fahrenheit eller Celsius, jeg har som argument. Og der har jeg brugt et trick, som jeg bruger andre steder, nemlig at man kan bruge, hvis man bruger statisk metode, så kan man faktisk navngive sin metode, således at hver navngivet metode repræsenterer den måde, altså de argumenter, de parametre, jeg forventer, når jeg gerne vil konstruere min temperatur. Men det bliver en type så, ikke? Altså det bliver en type op Celsius, så... Ja, så jeg nu siger, nu laver jeg en temperatur. Nej, det er stadig en temperatur, men det er en temperatur, som er lavet ud fra en startværdi i enheden Celsius. Hernede er det stadig en temperatur, men den er lavet ud fra en startværdi, der var Fahrenheit. Lige så snart jeg lavede en temperatur, så er der ikke længere knyttet. Det kunne jeg gøre, det har jeg valgt ikke at gøre. Jeg har valgt ikke at knytte nogen bestemt temperaturskala til. For du kan se heroppe, har jeg ikke en temperaturskala. Jeg kunne have valgt at lægge en temperaturskala ind heroppe, således at jeg vidste, hvad var det egentlig for en skala, brugeren oprindeligt angav. Og hvis vi går ned i to stream-metoden... Altså det der, det er jo pattern, der hedder name construct. Ja, rigtigt. Ja, ja, ja. Og hvis I ser, så har jeg jo valgt nede i min to stream at sige, at jeg præsenterer alt sin Celsius. Hvis nu jeg havde gjort det, som jeg kunne have gjort, nemlig at jeg havde haft en intern parameter, som fortalte, hvad var der på temperaturskala, jeg brugte, dengang jeg oprettede, så har jeg faktisk nede i min to stream haft mulighed for at præsentere over for brugeren den oprindelige skala, som han havde brugt, det vil sige, at jeg kunne ud over at give en rigtig temperatur, kunne også give den oprindelige skala, som det var angivet. Brugeren kan selvfølgelig altid få de øvrige ting ud, men som default præsentation vil brugerne kunne få ud den oprindelige skala. Det kan man ikke her, fordi det har jeg så sparet væk, det har jeg ikke taget med. Men det er nogle gode pointer, ja. Så det er helt klart, når man laver sådan nogle klasser, så tager man nogle beslutninger. Og det var så beslutningen i temperature at det, der var interessant for mig, det var kun sætte den enkelte temperatur. Og det er godt, jeg kan høre dine overvejelser, hvis du har det. Ja, ja. Lad os kigge på noget mindre spændende. Jeg tror, jeg har noget heroppe. Ja, jeg har en lambda-demo, den tror jeg, vi skal se. Den viser lidt om de her lambda-udtryk, som vi har talt, som jeg synes er så smukke. Den kommer her. I gamle dage, skal jeg se, vi starter lige med minus 1. Minus 1, det er fordi, det er noget, vi ikke længere bruger, så synes vi, skal have minus 1. Ellers så starter det normalt på 0 af. I gamle dage, når man skulle lave en runnable, så skulle man sige new runnable, og så skulle man lave en intern metode, som hedder public void run, og inde i den kunne man så skrive de statements, man var interesseret i. Nu er jeg bare interesseret i at sige, hello, det er tilfælde. Og så kører man så sin, runnable, ved at man siger navnet på den variabel man har lavet, og så siger man punktum run. Når jeg skriver running hello command før og efter, så er det bare for at give udtryk for, det at jeg herop definerer runnable, det betyder ikke, at den kører. Det betyder bare, at jeg definerer den. Så det er først hernede, at den bliver kørt. Så vi forventer, at systemet siger running, så kører den den, og så siger den done. Og nu kan vi så se, om det rent faktisk passer. Og vi kan se, at den siger running hello command, så siger den hello world, og så siger den done. Så det ser jo meget godt ud. Så har jeg gjort det, nu har jeg lavet præcis den samme. Skal lige se, om jeg klæder til at virke. Sådan der. Men nu bruger jeg så det nye Java-system. Og nu er det, I skal klappe jer senere, fordi prøv at se, hvor simpelt det er. Man sætter to runde parenteser, det gør man her. Man sætter en minus pi, det er noget, man også bruger i rigtig mange andre funktionsorienterede sprog. Det kan jeg også godt lide ved den her måde, de har valgt at gøre det på i Java, at de har gjort det på en måde, som man bruger mange andre steder også. Og så den statement, de stod på før. Så længe der kun er én statement, så behøver man ikke at sætte krølleparenteser. Og i rigtig mange situationer er der kun én statement, eller der er et expression, hvis det er en funktion. Så det, der sker her, er, at jeg gør lige det samme som før. Jeg definerer en hello-kommando, og så kører jeg den omkranset af noget tekst. Og lad os lige se, om ikke det fungerer. Det gjorde det. Ej, hvor er det bare smukt. Vi kan lige tage den sidste, hvor jeg bruger nogle... er det den sidste? Ja, det er den sidste. Hvor jeg gør det, at jeg... Skal lige se en gang. Ja, jeg laver et prædikat, hvor jeg får et filnavn ind, og så siger jeg, at jeg er kun interesseret i det filnavn, der ender med .txt, altså .txt. Og så gør jeg det, at jeg tager min geonames.org, som I så i mandags, og så spoler jeg simpelthen alle filnavne igen. Og så siger jeg, at de filnavne, der ender med .txt, det vil sige, de filnavne, der opfylder mit filterkrav, de bliver simpelthen skrevet ud. Og vi skal lige op i toppen, og så skal I se, at det er nummer
Det er testcase nummer 1. Sådan der. Og så kan vi prøve at køre. Der er netværk på, så det burde gå godt. Og der kan vi se, der kommer det så ud, så vi har nogle administrationskoder, vi har kontoinfo. Det er faktisk den, som indeholder alle landenavne og landekoderne. Og så har vi nogle featurekoder. Og den på engelsk, det er så den, der selvfølgelig er mest interessant. Det er den, der fortæller, at PGP betyder populated areas. Og så har vi readme-tekstfilen, som fortæller, hvad der er for felter, der ligger i en almindelig landefil. Og så har vi timezones, der fortæller tidszonen fra den 1. januar og den 1. juli i hver enkelt land. Hvis ikke man har adgang til f.eks. Java, men har adgang til et andet system, så kan man bruge timezones som en form for fingerpeg om, hvor langt væk, når det er sommer og når det er vintertid, at man ligesom ligger for Greenwich. Så det var min lille lambda-demo. Så har jeg også det her fortalt, at man kan også bruge det her til almindelig funktionsprogrammering. For eksempel hvis jeg vil lave, jeg tror jeg har den hernede. Hvis jeg har en funktion, hvor jeg gerne vil finde nulpunkter. Den ligger der. Vi fjerner lige lambda-demoen her. Så har jeg lavet en lille bitte simpel analyseprogram. Den kommer her. Hvor jeg siger, jeg vil godt have en funktion, der hedder en dobbelt unary operator. Det er en funktion, der tager en dobbelt og resonerer en dobbelt. Der vil jeg godt have, at den skal være monoton i et interval. Derfor kalder jeg den f-monoton. Og intervallet er fra et eller andet minimumstart til et eller andet maksimumstart. Og så siger jeg nu, jeg vil godt finde ud af, hvornår den her funktion f mellem x min og x max, den har den værdi, der står i target. Og jeg vil godt finde ud af det med en præcision på x delta. Så det vil sige, at det her er præcision ikke på y-værdi, men den er på x-værdien. Og det jeg først gør, som det er først, er at sige, at hvis min er større end max, så gider jeg ikke, eller hvis delta er negativ eller 0, så gider jeg heller ikke. Og jeg har også et krav med, som siger, at hvis mit y ikke ligger med, så hedder det værdien på min og max er x-værdien, så gider jeg selvfølgelig heller ikke. Så det er bare sådan noget indledende kontrol. Og det jeg gør bagefter, det er meget, meget simpelt, det er at lave almindelig intervalhalvering. Så jeg halverer mit interval, finder ud af, at jeg skal være på den ene eller den anden side. Og det bliver jeg ved med, indtil mit interval det når til x delta. Hvis det viser sig undervejs, at jeg finder en, som er præcis med y-target, så gider jeg selvfølgelig ikke længere, så stopper jeg. Ellers så går jeg til venstre eller højre interval, og hvis det viser sig, at min y ligger helt uden for det interval, jeg har i hånden, så er det klart, så er min funktion ikke monoton, og så giver jeg selvfølgelig en fejl. Så det er sådan, sådan forholdsvis lige ud af den vejen. Og så bare for sjov skyld, har jeg selvfølgelig også lavet et lille program, som prøver det her af, og den kommer her. Og det er jo også for at vise, hvordan man så kan lave, funktioner. Så her laver jeg en funktion, som hedder cosinus. Den har et argument, der hedder x, og den siger bare math.cosinus af x. Det kunne også godt være, at jeg kan skrive math, dobbeltkolon, cosinus. Nu gør jeg det her, det er sådan lidt tydeligt, hvad der foregår. Og så vil jeg godt finde ud af, hvornår er cosinus værdien 0,5, det der svarer til arcus cosinus til 5. Og den måde, jeg gør det på, er simpelthen, at jeg siger find value. Jeg giver min cosinusfunktion. Jeg vil starte fra 0, og så går jeg hen til pi halve. Og så siger jeg selvfølgelig, mit y-target, det er den halve, som stod der før. Og så siger jeg, at jeg vil godt have det ved 10 decimeters præcision. Og så gør jeg det, at så skriver jeg ud, hvad jeg har beregnet. Det er min analyseresultat. Og så bare for at tjekke det, så kalder jeg så Javas indbygget arcus cosinusfunktion for at se, hvad burde resultatet være. Og så skriver jeg lige ud, hvor stor er forskellen. Og der har jeg en forventning om, at den forskel, det vil ikke på cirka 10 decimaler. Men det får vi se, om det passer. Så nu prøver vi at køre den. Vems, babadims. Og I kan se, at de detaljer ser ret ens ud. Og vi kan også se, her har vi differencen, og den ligger på 1,52 i minus 11. Så det er da meget godt gået. Så det passer meget godt med, at den er cirka med 10 decimaler nøjagtighed. Ja, det er godt, tak. Kan vi prøve det med bare se, om det virker? Mat, kos, minus. En gang til. Når mat, dobbelt, kul og kos. Ja. Minus. Og vi kan lige prøve at køre den, bare for sjovskyld. Det er kun for sjovskyld nu. Ja. Vi fik heller ikke samme resultat. Yes. Så det kan man godt. Så det har selvfølgelig været hurtigt at skrive det på den her måde. Og det er også nogle andre steder, hvor jeg gør det på den måde. Nu tror jeg, at jeg vil snakke lidt igen, fordi nu vil jeg snakke om streams. Nu har jeg ligesom set, det er alt det, jeg har vist nu. Det er ligesom de grundlæggende ting,
inden for, hvad hedder det, den nye funktionsprogrammering. Det jeg så vil tale om, det er den nye mekanisme, der hedder streammekanisme, man har i Java. Og den tager jeg for sig selv, fordi der er lidt mere til om den nemlig. Så den bliver vi nødt til. En stream, det går altså over et element, og det er selvfølgelig et almindeligt objekt. Hvis man gerne vil lave stream over integers, så skal man lave det, der er en in-stream, så det er en special stream. Og jeg tror også, man kan lave det over doubles, men jeg tvivler på, at man kan lave det over characters og booleans. Så de har måttet restringere sig lidt. Du nikker, det er godt, Martin, for jeg kan ikke huske, hvor meget man kan. Så man har været nødt til at restringere sig på nogle områder, og en chunk kan man altså lave om til en int. Så på den måde kan man gøre det, hvis man gerne vil. Så skal man bare typecaste lidt. Så ideen i en stream er, at man har en eller anden datakilde. Typisk er det en collection, men det kan også være en database, jeg fortalte før. Det kan være en fil. For eksempel landene, som vi fandt ude på geonames.org, kunne også være en datakilde. Hvis man skal lave sin egen datakilde, så er det typisk brugt det, der hedder split rater. Men det fortæller jeg lidt mere om det. Og ellers, hvis det er nogle af de eksisterende, hvad hedder det, maps, eller sets, eller list, så kan man direkte sige punktum stream på det objekt, man har. Så får man automatisk en streamhold ud for det pågældende objekt. Det, der er interessant med streams, fordi man kan også have streams, der er uendelig lange, det er, at stream altid behandler data on demand. Det vil sige, at man har en stream, og så til allersidst i slutningen af stream fortæller man, hvad vil du gerne gøre med de her data. Det er det, man kalder en terminator eller terminalizer. Så det vil sige, at man siger til systemet, hver gang jeg får et dataelement, vil jeg gerne skrive det ud, for eksempel, eller hver gang jeg får et dataelement, så vil jeg gerne samle op en liste. Det er to typiske ting. Et eksempel, jeg kommer med her, det er, at hver gang jeg har et dataelement, det er sådan en string, så kunne jeg godt tænke mig at beregne den gennemsnitlige længde af de strenge, som jeg spoler igennem. Det vil sige, at jeg har behov for en akkumulator, det er også bare for at vise, hvordan man laver den slags, hvor jeg samler tingene op. Men tricket er, at en stream går ikke i gang med at levere data, før end der kommer en terminator eller terminizer og siger, nu vil jeg godt have noget data, jeg skal arbejde på. Så det er ligesom det, som er motoren i det hele. Og så skal jeg også sige, at en stream, det er jo det, der er rigtig smarte, en stream kører per default sequential, medmindre man angiver, at man ønsker, at den skal køre parallelt. Og hvis den kører parallelt, så kan det gå super duper stærkt. Og der har jeg et eksempel på en base 64 encoder og decoder, som faktisk kører parallelt. Og man kan se, hvis man kører parallelt, og man glemmer at sige, at ting skal sorteres, så får man tingene ud i hulter til bulter rækkefølge. Det kommer der et eksempel på. Ja, det har jeg sagt. En stream kan man kun bruge én gang, skal I også vide. Så hvis jeg laver en stream ud fra et eller andet, så kan jeg kun bruge den stream én gang. Så hvis jeg fx både vil lave en liste over lande, og en liste over landekoder, og jeg ikke sørger for i et hug både til lande og landekoder ud, så er det så oprettet den stream to gange. En gang for landene og en gang for landekoderne. Det er den måde streams ligesom er opbygget på. Ja, det har jeg fortalt jer. Alle collection typer, det er set map, de har streams. Og man bruger split array, hvis man gerne vil lave sin egen. Hvis man gerne vil lave en vi ser lige et eksempel. Så snakker vi om det andet bag. Vi ser lige et eksempel, for nu er jeg snakket så meget igen. Jeg elsker at snakke. Vi daffer lige ned i stream hernede. Skal vi bare se. Det gjorde jeg ikke, jeg sagde det kun. Der, og vi tager list stream. Det er nemlig god. Og den tager vi lige væk, og vi har større den op. Her har jeg igen en masse eksempler, som hedder 0 og op efter. Den allerførste, ja, okay, min udgangspunkt nu er, at jeg har taget en masse drenge- og pigenavne fra A til H, og det er selvfølgelig, hvad andet navn er drengenavn, hvad andet navn er pigenavn, så skal det være. Nogle af navnene er lange, og nogle af dem er korte. Og det er bare for at have det sjovt at ballade. Det allerførste, jeg vil gøre, så vi kan se eksempel 0, det er, at jeg skriver mine navne ud i den rækkefølge, som det står i min liste. Og lad os se, om det passer. Det vil sige, at det burde være alfabetisk, ikke? Og her kan I se Anders, Bente, Christian, Dorothea, Erik, Frida, Geo og Hansine. Så det kunne den godt finde ud af. Det er jo super. Så kan jeg gøre det, at jeg siger til systemet, nu vil jeg godt kun have dem, som har navne, som er kortere eller lige med 5 bogstaver. Det kan I se, det er det, det gør jeg. Ja, det skal jeg også lige fortælle, at jeg skal have en god sker. Det gør jeg ved, at jeg sætter et filter ind i min stream. Så vi kommer et sted i min stream, inden jeg begynder at kalde min terminator. Det er jo for each i det her tilfælde, der er min terminator. Så kan jeg lægge et filter ind, eller jeg kan en transformator ind. En transformator i en map. Eller jeg kan sætte, det har jeg så ikke her, jeg kan sætte limit ind. Så jeg kan sige, at jeg kun har de første 5 eller 10 elementer. Det bruger jeg så ikke her, tror jeg nok.
men det bruger jeg et andet sted. Tak Christen, det er fordi jeg snakker på fem. Ja. Så nu får jeg alle de navne, som er fem tegn eller kortere, håber jeg. Og vi kan se, der kom Bente, Efrid og Geo. Og jeg bad stadigvæk systemet om at få dem i sorteret rækkefølge, derfor er de selvfølgelig stadigvæk i sorteret rækkefølge. Så gør jeg det lidt mere avanceret. For nu siger jeg til, at nu skal det ikke være dem, som er mindre end, nu skal det være dem, som har mere end fem tegn. Og ikke nok med det, jeg vil også godt have, at systemet det skal det, lave navnet til lowercase. Og det er jo sådan en transformation, der sker her. Simpel transformation til det navn, jeg får ind, det laver jeg om til lowercase, og det skriver jeg så ud ligesom før. Så lad os se, om vi kan finde ud af det. Så nu fik vi Anders, Christian, Dorothea, Hansine, og vi kan se, der er sørme små bogstaver. Så det kan man også. Så når vi går ned i nummer 3, så kan I se, at i stedet for at skrive dem ud, så samler jeg nu dem op i en liste. Og inde i Java findes der en standardklasse, som hedder collectors, en statisk klasse faktisk, og der er en masse statiske metoder. Og hvis man skriver to list, så gør den simpelthen det, at den samler værdierne op i en liste. Og der kan man også skrive to set, så vidt jeg husker. Så samler den op i en set. Og hvis man er rigtig heldig, kan man sikkert også er det i sorted set. Så nu prøver vi lige at vælge nummer 3, må det være, vi er kommet til. Og læg mærke til, nu skriver jeg to uppercase, og nu skriver det kun dem, der har præcis længden 5. Så de navne, der har længden 5, det bliver nu lavet til uppercase, og det bliver samlet i listen, som jeg så skriver ud. Så I kan se, nu står det på en linje med standard syntaksen, når man skriver en liste ud i Java. Og alle er med store bogstaver. Det var nummer 3. Jeg skriver lige 4 med det samme, så kan du se, hvad den egentlig er, den gør. Kim, er der en grund til, at du bruger for each order, i stedet for for each? Ja. Når vi har med almindelige collections at gøre, så kan det i virkeligheden være ligegyldigt. Det er min erfaring indtil nu, at når vi har med almindelige interne typer at gøre, så bliver det kommer det til sequential, enten med at skrive sequential eller parallel. Men det du får at se lige om lidt, når jeg laver en base 64 skrivning, er, at hvis jeg skriver for each og glemmer at skrive order, så kommer tingene ud hulter til bulter. Hvorimod hvis jeg skriver for each, og altså kører parallelt og skriver for each order, så kommer det ud den rigtige rækkefølge. Så lige præcis på det her sted er det ligegyldigt. Men generelt, så skal man skrive for each order, hvis man er interesseret i, at tingene skal ud den rigtige rækkefølge. Er det ligegyldigt, fordi at inklamationen er sådan, eller specifikationen er sådan, ved du? Det kan jeg ikke svare på. Det skulle måske sige i starten. Jeg har lavet nogle eksperimenter omkring det, men jeg har ikke... det er kæmpe, det er komplekst område, ja. Så jeg har ikke fået det hele gået igennem. Jeg ved det faktisk ikke. Jeg tror ikke på specifikationen, fordi specifikationen siger, når du laver din egen split rater, så kan du angive en characteristic, som de kalder det, som hedder ordered. Og hvis man har en characteristic, der hedder ordered, så fortæller man, at elementerne i denne liste, de har en indbygget orden. Den siger ikke, at man skal bruge den, men hvis man vælger for eksempel at sige på each order, så tror jeg nok det sådan, så tvinger du systemet til at levere tingene i den rækkefølge. Og den, hvis du så markerer, at du ikke har ordret med som karakteristik, og du skal for each order, så får du da lige hulter til bulter, fordi du har betalt systemet, der er ikke nogen indbygget orden. Ja. Men er det order i forhold til nummereringen, der er i starten, eller er det order i forhold til nummereringen? Det er order i forhold til den datastruktur. Nu er det en liste, ja. Og order for en liste, det er elementer, der kommer i den rækkefølge, de står. Så det er ikke noget med strings order. Det er den rækkefølge, der står i array. Nu satte jeg dem i alfabetisk rækkefølge, men havde jeg sat dem i omvendt rækkefølge, så vil det komme ud den rækkefølge. Ja, så du kan sige, den person, der definerer split rater, definerer også, hvad order betyder. Så det eneste trick er bare, at når man skriver noget order, så betyder det, at systemet skal kunne honorere for each order i forhold til den rækkefølge, split rateren genererer tingene i. Selvom man kører ting parallelt, så skal det komme ud, så skal den sørge for at kombinere det i den rigtige rækkefølge. Ja. Eksempel nummer 4, der sprang jeg så over til den ene string, som vi talte om før. Og det jeg gør nu er, at jeg tager tallene fra 1 til 4, så lægger jeg dem sammen. Og der har man simpelthen indbygget noget, som hedder sum i, integer streams. Så vi kan lige prøve at køre det. Så 1 plus 2 plus 3 plus 4, det burde give 10, og det gør det heldigvis også. Så tænkte jeg, at jeg vil gøre det endnu sværere for den, nemlig at nu skal den tage summen af
tallet gange sig selv. Så det vil sige, her laver jeg en map, igen en transformator, som vi så det op. Men nu er det ikke til lowercase og til uppercase, nej. Fordi det med tallet gør, så gør jeg bare det gange tallet med sig selv. Og nu skal vi lige herover skrive 5. Så nu bliver det så 1 plus 4 plus 9 plus 16, og det giver 30. Jeg håber, det passer. Jo, det burde det gøre. Så det giver i hvert fald 30, siger Jeppe her. Så tror jeg kun, jeg har et eksempel tilbage. Nej, jeg har to. Måske jeg fik lavet det ekstra nemlig. Ja. Spørgsmål, om I skal gemme den. Jo, vi gemmer det lige lidt. Jeg vil lige fortælle en historie først. Den handler om, hvordan man laver sin egen kollektor. Så det kigger vi lige på. Det er kun for sjov skyld. Det kommer her. Det, der er tricket med en kollektor, det er det, jeg siger, at som udgangspunkt, når man har en stream, så får man en masse data. Og systemet kan generere de her data i parallel. Men når man opsamler data, så er det klart, så får man den i en vis forstand får man den en af gangen, men det kan også ske parallelt. Så det man gør i en kollektor, det er, at man siger, at en kollektor, den har tre typer parametre. Den har en almindelig type parameter, som den er den oprindelige type af de dataelementer, som ligesom spoler igennem. Så hvis det for eksempel er en stream jeg har, så er det første ting, det svarer til typen stream. Mit A, det repræsenterer den måde, jeg internt har behov for at akkumulere nogle oplysninger, til brug for det resultat, jeg gerne vil generere. I mit eksempel, det var det, jeg fortalte jer før, jeg vil gerne beregne gennemsnitslængden af alle de strenge, der kommer ind. Hvad har jeg så brug for? Jeg har brug for antallet af strenge, jeg har modtaget indtil nu, og jeg har brug for den akkumulerede længde. Fordi så er det bare et spørgsmål, om de bliver de to tal med hinanden. Så i mit tilfælde, så er min akkumulator, det er simpelthen en rekord med to felter, nemlig antallet af strenge, jeg har læst indtil nu, og så er summen værdierne. Og her er nemlig tricket, at selvom tingene kører parallelt, så kan det være, at der er en del af systemet, som får 5 strenge, så vil mine tæller, det vil være 5. Så kan der være en anden del af systemet, som har fået 4 strenge, fordi jeg altid kører parallelt. Den vil så have en tæller, der er 4. Og de to skal så kombineres, således at 9 strenge af med den akkumulerede sum. Og hvis vi kigger på den måde, man laver en kollektor på, så svarer det præcis til, at man skal kunne give en akkumulator, der svarer til, at man ikke har fået nogen data endnu. Det vil så i mit tilfælde sige, at det svarer til tallet 0. Jeg har ingenting, og min sum er selvfølgelig også 0. Så skal man kunne gøre det, at man skal kunne sige, kan jo så være drille, man skal kunne sige til systemet, nu har jeg en akkumulator, og nu kommer der en ny streng ind i den her akkumulator i det her tilfælde. Med andre ord, jeg skal glemme tæller op, og jeg skal addere det her til min sum. Og den spændende, som kun bruges i parallelisme, det er combineren. Det er den, der siger, jeg har to akkumulatorer, og nu skal jeg gerne kombinere dem. Der står der eksplicit i Java, inden du stiller mig spørgsmål. Man har lov til at gøre det, hvis det fx man har en turnist, så har man lov til at tage den ene og appende til den første og returnere den her. Men under det, der hedder characteristic, skal man fortælle, at det er det, der sker. Således at systemet, når det kører parallelt, skal vide, at lige præcis i den her situation, der er der altså et kort øjeblik, hvor noget ikke længere kan køre parallelt. Fordi når du kører din combination, så skal du sørge for, at der ikke er andre, der bruger de to input-parametre, du har med at gøre. Så lige præcis der skal man fortælle, hvad hedder det, systemet, at her er der en risiko for, at noget går galt. Og så skal Java nok sørge for, at ligesom man aldrig kommer i den situation. Og det sidste, man har, det fortalte jeg vist også, det er en finisher, som siger, nu har jeg en akkumulator, men jeg kunne virkelig godt se, at man gennemsnitslængden. Og det vil sige, den returnerer, så det er så den eneste, der returnerer resultatværdien. Så når jeg kalder min finisher, så sørger den simpelthen for at lave den her division. Det er den måde, som en kollektor den virker på. Og nu synes jeg, vi skal gå tilbage og se min egen kollektor, for jeg har selvfølgelig lavet dem. I kan se, den står der. Det er en String Average Length Collector. Rigtig godt navn. Kan jeg ikke bare sige Open Declaration? Jo, den kom der. Og her har jeg lavet nogle noter, som er det, jeg fortalte. Elementtypen, det er string. Min akkumulatortype, der skal I også lige se om det. Den her statistik. Så statistik, det er simpelthen den her rekord, som har to felter, et countfelt og et sumfelt. Og selve min kollektor, jamen den er jo pære simpel. For at få en ny statistik, så skal man bare sige statistik.new. Så får jeg en ny, som er værdien 0. Hvis man gerne vil ploppe et nyt element ind i sådan en statistik,
Hvad gør man så? Man kalder en metode A, som jeg lavede på min statistik, og så angiver man længden af den streng, som jeg har fået i hånden. Hvis jeg gerne vil kombinere statistik-akkumulatorer, jamen så har jeg lavet en metode, der combine, som gør det for mig. Og den kalder jeg bare her. Den får I se lige om lidt. Og til allersidst, når man er færdig, man gerne vil finde average, hvad gør man så? Jamen så kalder man bare average-metoden. Har jeg mere hernede? Giv mig se toppen. Så skal jeg se, jeg er på vej. Skal den åbnes her? Jeg skal lige se det der. Okay. Implements collector. Collections. Nej, jeg collector hernede, ja. Ja, collector, ja. Og det er fordi, jeg bruger collection herovre. Det er det, der skaber værdien, når du står. Det er det, der gør, at denne klasse kan bruges som en collector. Ja. Og det er det, der gør, at systemet fortæller til mig, hvis du vil have en collector, så skal du definere de her fire metoder. Og samtidig, det fik jeg ikke fortalt så tydeligt, så skal jeg sætte en karakteristik op. Så jeg fortæller mit system, at den har lov til at gøre det her concurrent. Og jeg siger også til den, at der er ikke nogen orden, fordi det er jo ligegyldigt, hvilken rækkefølge jeg lægger sin streng sammen. Så det vil sige, at når jeg skriver unordered her, så fortæller jeg virkelig mit parallelle system, hvis det er bedre for dig at sige plus, altså at sige A plus B eller B plus A, så gør det bare, som det er bedst for dig. Fordi jeg ved, når jeg skal beregne gennemsnitslængden af strengen, så er det sgu ligegyldigt, hvilken rækkefølge det kom i. Hvis jeg skulle konkatenere nogle strenge, så er det klart. Så havde jeg en ordningsproblematik. Der har jeg ikke helt, når jeg bare skal bare en gennemsnit. Er det en default metode i det interface? Metoden kommer her. Nej, metoden kommer her. Det er bare fordi, jeg snyder en lille smule. Det gør jeg ikke. Metoden, den hedder characteristics. Og det, jeg gør bare, det er, at jeg heldigvis den konstant, der lå ovenover. Okay. Så characteristics definerer bare en gang for alle. Characteristics, det er en mængde af elementer af det der type characteristics, som er en collector characteristic, og der er tre forskellige værdier, så vidt jeg husker. Og jeg siger, at den skal være concurrent, for det kan jeg håndtere, og det får du se lidt med min statistik, for jeg laver altid en ny statistikprodukt, så jeg har ikke parallelisme problemer. Og så er den unordered, som jeg fortæller, fordi det er ligegyldigt, hvilken rækkefølge jeg beregner, det er det gennemsnitlige. Eller rettere, det er ligegyldigt, hvilken rækkefølge jeg akkumulerer data i, så vil jeg altid få det rigtige gennemsnit. Så lad os lige prøve at kigge på den, min statistik. Sådan der. Så I kan se, som jeg fortalte, den har en count, og den har en sum. Nu har jeg ikke skrevet private, nu har jeg ikke skrevet final heroppe, men jeg har skrevet private på, så der er ikke nogen, der kan gå ind her. Undskyld, jeg må jo ikke skrive final for Søren, for det er jo minimum, jeg skal akkumulere. Dette er ikke en værdiklasse. Rigtigt, der var jeg lige ved at dumme mig. Nej, det er netop ikke en værdiklasse, fordi det er en akkumulatorklasse. Så man skal kunne tilføje værdi til den her klasse. Og den metode er det så før, den ligger her. Så når der kommer en ny længde ind, hvad gør jeg så? Jeg siger, at der er kommet et nyt element, og min sum skal selvfølgelig øges med den ind, når den findes. Hvordan gør jeg, når jeg kombinerer? Jo, jeg laver en ny statistik, og så siger jeg, hvor mange har jeg? Jeg har sum af det, jeg havde i de to. Og hvor langt er det? Ja, det er sum af det, jeg havde i de to. Det kan næsten ikke være lettere. Det eneste, der er kan være drilsk, det er average, fordi hvad nu, hvis ikke der var nogen? Der har jeg så valgt at sige, hvis ikke jeg har overhovedet nogen elementer, så siger jeg så gennemsnitlængden 0. Der gør man det lidt anderledes, fordi man har en average i Java, det får I se lige om lidt, der gør man det lidt anderledes. Der bruger man nemlig optional, det er simpelthen så smart, nu har jeg fortalt det løsning. Men jeg gør altså det, at jeg siger, at værdien 0 er mit resultat, hvis det viser, at der ikke er nogen strenge. Så gennemsnit er en ting, det er 0 hos mig, og ellers er det selvfølgelig det, vi vil forvente. Nemlig summen divideret med antallet. Og det er dobbelt, så det vil sige, at det ikke er noget med at lave det til integer. Og nu burde vi kunne køre mit eksempel, for nu forstår I jo alt, hvad der foregår. Jeg skal lige se, at jeg har valg nummer 6. Det har jeg. Så nu prøver vi at køre den. Og vi får, at der er 6,125. Og det virker meget rimeligt med de navne, vi så før. Det var så omkring 5-6 stykker. Så har jeg gjort det, og det er kun for sjov, skulle jeg sige. Jamen, i virkeligheden har jeg jo ikke behov for at lave min egen string average, fordi det hele det findes jo rent faktisk i Java. Hvis jeg nu har sagt, hver gang jeg har et navn, så mapper jeg mit længden af mit navn, det mapper til en integer. Det hedder i streamsprog map to int, og så angiver man en metode, hvor man kan lave streng om til en integer. Det skal jeg bruge længden. Og så kan jeg gøre det, jeg kan sige average. Men nu er trækket den average, jeg får her, det er så gennemsnitslængden. Så den gennemsnitslængde, det er en optional.
Og når man har en option, så kan man selvfølgelig returnere sin option, men så kan man også sige, hvis nu ikke havde nogen værdi, så kan man sige all else zero. Og det som der så vil ske hernede er, hvis jeg har en gennemsnitsværdi, det vil sige, hvis der er mindst én værdi igennem, så vil jeg få den værdi ud. Hvis det viser sig, at der ikke er nogen navn i min liste, så vil jeg få den nultal ud. Og det vil sige, at den her vil give præcis samme resultat, som jeg havde ved den forrige nummer 6. Og nu går vi lige op og skriver 7 herop. Ja, jeg tror så, at jeg synes, at jeg er lige her. Det kommer lige om lidt, Christian. Ja. Der er en grund til det. Der er jo også gældet. Jeg får det samme værdi som før. Det var heldigt. To skråstreger i Java, det betyder en kommentar. Det, som jeg gerne vil illustrere for jer her, det er ligesom de enkelte metoder, man prikker ind. Hvis jeg er færdig med de her skråstreger, så har jeg bare fået en lang linje. Og så var det sværere at se, at nu kommer der et nyt filter. Og man kan inde i Eclipse, der kan man bede Eclipse om automatisk at lave linjeskift, hver gang der kommer et dotted navn. Problemet er bare, at i andre situationer, så vil jeg godt have, at det skal stå på en. For eksempel her, InStream off 1, 2, 3, 4. Her vil jeg godt have, at den skal stå på samme linje. Så det er nogle gange en afvejning, det skal være der eller ikke være der. Og jeg kunne rigtig godt tænke mig, at Java altid gjorde, som jeg gør, vil have det. Jeg ved bare ikke, hvordan jeg ligesom skal fortælle den, at den skal gøre det. Ej, det vil have Eclipse. Undskyld, Eclipse, ja. Du har ret. Ja, Eclipse selvfølgelig. Ja. Det er den, der har det. Ja, ja. Kan du ikke prøve at få sådan en .parallel på? Jeg forstår den igen. Hvor vil du have den henne? Du kan bare have den her. Jeg tænker også faktisk på deroppe, hvor du så her. I nummer 5, case 5. Ja. Ja. Sådan der. Ja. Ja. Det burde da i hvert fald ikke have betydning. Nej. Ja. Fordi der er vi bare fuldstændig glade over at illustrere. Ja, rigtigt. Ja. Skal jeg køre den, siger du? Ja, prøv at køre. Ja, det gør vi bare. Nu er jeg spændt på, om du ved nu, jeg ikke ved. Men vi får se. Nej, nej, okay. Så det er bare for sjov skyld. Ja. Godt, vi prøver at køre den. Og det bliver stadig 30. Ja. Og jeg tror faktisk ikke, at den paralleliserer sådan noget skøv paralleliseret, fordi den ser, der er ikke særlig ned, der er ikke særlig mange eventer, og den ikke får gang. Jeg har læst et eller andet sted, at de har afsat op til fire tråde, altså fire parallelle enheder, som det kan finde på, hvis den har lyst til det, at kaste efter de forskellige elementer, der bliver itereret ud. Men det kan godt være, fordi den måde, man laver de her ting på, er, at man siger try advance hver gang med et element, og præcis hvor tit og ofte den gør det, og hvornår den siger try split. Det er nogle af de ting, jeg ikke helt har fundet ud af endnu. Altså, hvordan den engine, der ligger bag det fungerer, har jeg ikke helt fundet ud af endnu. Jeg ved bare, når jeg laver en egen splitterator, som jeg bruger i base 64, så kan jeg konstatere, at så kommer der altså ud hulter til bunter. Okay. Ja, de prøver at være smart, at de ikke har paralleliseret, selvom du ved om det, hvis det er kun til at køre langsommere af det. Ja, godt ud for, ja. Og man kunne sagtens forestille sig, at lige netop der vil være sådan en situation. Ja. Jeg skal lige se, om jeg har noget mere at fortælle, eller vi skal tage det næste eksempel. Lad mig lige fortælle om splitterator, for det er det, jeg går videre til. Det næste eksempel, jeg vil give jer, det handler om base 64 indkodning og afkodning. Det, der er specielt i base 64 indkodning, det er, at man tager 3 byte ad gangen. Så hvis jeg skulle tage en almindelig array af bytes, så kan jeg ikke, der findes ikke noget indbygget i Java til at sige, nu har jeg en kæmpe lang byte array, nu vil jeg godt klippe den i bidder af 3 bytes. Så det vil sige, her er et eksempel på noget, jeg selv må lave. Så jeg er nødt til at lave min egen splitterator, som simpelthen siger, at jeg klipper i stykker hver gang, jeg har 3 bytes, og så laver jeg en lille mini byte array med de her 3 bytes. Og tilsvarende, når jeg samler op igen, kunne jeg så være rart at sige, så er det så 4 bytes, det er med at gøre. Det har jeg så ikke valgt at gøre. Jeg kører dem bare indkodning og afkodning lige efter hinanden, men i princippet kunne jeg gøre det, når jeg har min 4 byte gruppe. Jeg kunne gemme det ned i en fil, og så kunne jeg starte op igen, læse fra den fil med 4 byte gruppen, og så selvfølgelig sige til min splitterator, nu skal det være 4 bytes, og så lave en afkodning. Nu gør jeg det, at jeg laver en indkodning og afkodning direkte efter hinanden. Så det er ikke helt snydt, det er kun halvt snydt, det jeg laver. En splitterator er beregnet til at konstruere en stream af data. Og den måde splitteratoren fungerer på, er, at den har i virkeligheden kun 2 metoder. Den har en metode, som hedder try-split. Tricket er, at try-split skal altid returnere enten 0,
fordi den siger, der er ikke mere at komme efter. Jeg kan ikke opdele mig selv yderligere. Det giver ikke mening at opdele mig selv yderligere. Eller også skal den returnere en split rater, som er ansvarlig for at returnere et prefix af de data, man gerne leverer. Og det vil sige, at den split rater, man har tilbage, den oprindelige split rater, den kan man kalde try-split på lige så mange gange, man har lyst til. På et eller andet tidspunkt skal den returnere noget, medmindre den leverer et uendeligt antal data. Det er også tilladt, at den returnerer et uendeligt antal data. For som jeg fortalte før, det her det foregår jo on demand. Det kræver så bare, at man i sin collector eller i sit filter et eller andet sted skriver limit 10, limit 100, limit 1000, så man på den måde begrænser, hvor mange gange man rent faktisk gider kalde split rater. Så det vil sige, at første gang man kalder split rater, så har man et prefix, og det kan man arbejde på lige så parallelt, man har lyst til. Og hvis man synes, der er for få data, så kan man try en gang til for at få mere data at arbejde på parallelt. Og de kalder det her, det er fuldstændig styret af den måde, Java internt har implementeret streams på. Så det er mit ansvar at sørge for at lave en try-split-metode, som deler min split-rater op i under-split-rater. Hvem der kalder den, og hvad de gør med data, det er ikke mit ansvar. Jeg skal bare sørge for, at det sker. Når så jeg har en split-rater i hånden, som ikke kan yderligere opdeles, det vil sige, at der er resten 0, så har den split-rater en metode, der try-advance. Og den try-advance, den har en consumer, som jeg fortalte om før. Så det, som vores gode ven Java gør, eller vores Java-stream, implementation gør, det er, når den har fået en split rater i hånden, der ikke kan opdeles yderligere, den har returneret 0. Den gør så det, at den, skal lige tænke mig om, den gør det, at den kalder try-advance. Hvis der er flere data i try-advance, så skal data tage det næste element, og så skal det kalde den consumer for som argument, og så sige, værsgo, her har du det næste element. Og så skal den returnere true, fordi der var nogle flere elementer. Hvis ikke den har flere elementer, så skal den lade være at kalde consumer, og så skal den altid false. Så tricket er, at man kalder altid sin consumer, hvad enten man fik true eller false, når man får false, så ved man, så kommer der ikke flere, så ved man også, at ens consumer ikke blev kaldt. Så tricket er, at hvis man kalder consumer, så skal man også rette true, hvis ikke man kalder consumer, så skal man trinne false. Det er ligesom den politik, der ligger omkring try-advance. Og try-advance kalder man så, når man har fået en nøgle på sin split rate, kalder man så indtil, at man får false selvfølgelig. Så ved man så, at den split rate ligesom tømt op. Og det er også det, der ligger i split rate, kan ikke bruges flere gange, for når man får false, så er det tanken, så bliver man ved med at få false. Og i virkeligheden er det forbudt at kalde den flere gange. Hvis man skulle gøre det, så skal bare blive med at false. Så det er den måde, en split rate virker på, og det er den måde, man genererer data på. Så, ja, for at se, om det virker. Det har virket, så det burde stadig virke. Vi bobber lige den der, så går vi ned og kigger på min split rate, der ligger hernede under stream. Der. Jeg har lavet en simpel split rate til at starte med, nemlig en som argument, vi fjerner den liste, der er så kræft. Jeg har lavet en split rate, som har et byte rate, det vil sige, jeg bruger ikke noget som helst IO i det her tilfælde. Jeg har bare et byte rate, og jeg tror nok, at jeg splitter løs til en bedre ende. Det får vi lige se hernede. Ja, med en split rate, så siger jeg, at hvis min længde af min byte rate den er større end 3, så splitter jeg. Og det vil sige, at jeg bliver ved med at splitte, så længe jeg har noget, der er større end 3. Og den måde, jeg gør det på, det er lidt forskellige fnuller, men det er fordi, jeg havde ikke lyst til inden mit system hele tiden, at skulle generere en ny byte rate. Så det, jeg gør, når jeg spawner en ny byte rate split rate, det er, at jeg rent faktisk angiver en pointer til den første byte, og så har jeg et længdeværdi. Så det vil sige, at den allerførste byte array split rate, der bliver kaldt, den får det totale array med en angivelse af, at vi starter fra 0, og vi har så mange data her i. Hver gang jeg splitter op, så vil min prefix, som jeg spawner ud, den vil stadigvæk starte fra en eller anden startværdi, men den vil så få en længde, der typisk er halvdelen af den oprindelige længde. Dog modulo 3, for det skal vi gå op i 3. Det er jo det vigtige krav her. Vi skal gå op i 3, undtagen det sidste element. Det er kun det sidste element, som må være 1 eller 2 bytes, hvis ikke jeg har det rigtige antal. Så det er det, der er tricket. Så al den magi, der foregår hernede, der er ingen grund til, at vi får lov til at se det, men vi gider ikke gå i detalje med. Al den magi, der foregår hernede, det er den magi, der har til opgave ligesom at skære mit array i mindre og mindre bidder, ved at den sætter origin og den sætter length til noget, der bliver mindre og mindre hele tiden. Og min try-advance, den burde jo så være simpel.
For den leverer bare det næste element, hvis der er et bedste element. Og når der ikke er flere elementer, så resonerer den forholds. Og det burde det, der står her. Hvis min længde er mindre lige med 0, så resonerer den forholds. Og ellers så klipper jeg et segment ud, og her er jeg nødt til så at lave en ny byte array. Fordi her er det jo meningen, at jeg skal levere et byte array på 3 bytes. Så det er det eneste sted i systemet, hvor jeg rent faktisk laver et nyt array. Og det vil altid være 3 elementer. Eller mindre, hvis det er den her sidste byte. Ja, det er tekniske detaljer. Det var svært at få alle de her indekser til at passe. Og vi får se lige om lidt, om det virker. Koden lægger jeg op på The Camps hjemmeside for dem, der sidder. Vi har i morgen tidlig, har vi sådan en workshop, hvor dem, der har lyst til at komme og kigge med, og vi kan arbejde med andet for eksempel. Men jeg har en byte array split array demo, så jeg har et demonstrationsprogram af lige præcis den her. Og her kan I se, jeg har taget, der hedder det 17 bytes, det går ikke op i 3. Og så gør jeg det, jeg simpelthen splitter dem i stykker, og så skriver jeg ud de gruppe af 3 bytes, som jeg får. Og nu prøver vi at køre programmet. Det skulle virke, men nu får vi se, om det stadig virker. Så her kan I se, at der er en gruppe på 3 bytes, som hedder 1, 2, 3, en ny en, som hedder 4, 5, 6, 7, 8, 9, ABC, DEF og så 10, 11. Så det ser jo smukt ud. Og der er 2 i den sidste, kan vi se. Her kunne jeg for sjovs skyld både sige true. Det er kun for sjovs skyld. Hvis jeg skriver true her, så vil den køre den parallel. Det er ikke sikkert, der sker noget nu, fordi alting er jo internt i et internt array, men det er da meget sjovt at se, at vi kan gøre noget ved. Det har jeg faktisk ikke selv prøvet, så det er lidt interessant også for mig. Og det kommer stadig sekventielt ud. Så det kan godt være, når man har en internt array, jamen så gør den det bare sekventielt. Det kan også godt være, at det er, fordi det går så stærkt, at den ligesom synes, jamen, eller der er få data, som du siger, at den synes, der er ikke grund til at gøre noget specielt ved det her. Så har jeg gjort det lidt mere avanceret. Jeg har lavet, hvordan skal vi tage? Jeg tror, vi tager input streamen. Det der. Og det der. Jeg har lavet en input stream byte array split reader. Der er read data. Her er min split reader. Det som den her split reader gør, det er, at den har et internt byte array, som den løbende fylder op med nogle data, den læser udefra. Og hver gang den bliver kaldt, den siger, hvis ikke min datakanal er lukket, så forsøger jeg at læse nye data ind. Jeg har en internt byte array, som er, jeg kan ikke huske, den er 1K, så jeg siger, jeg har et byte array på 1K pladser, som jeg prøver at fylde op. Den, der hedder datalink, den vil automatisk blive sat af read data. Så det den vil gøre, det er, at hvis datalink var 0 til at starte med, eller 1 til at starte med, så er pendlet bare datalink med de ekstra data, den lige har læst ind. Og det kan, hvis jeg efter har læst data, finder ud af, at datalinken er lige med 0, så er det klart, at der ikke er flere data. Og så resonerer jeg nøjde for at sige til systemet, jamen der er ikke mere at komme efter, med hensyn til spinrateren. Mit interne bukker kan der stadigvæk måske godt lægge nogle data i, men de vil så blive behandlet af min dry advance, som ligger ovenover. Men den oprindelige split rater her kan ikke opdeles yderligere. Hvis jeg så har nogle data, så prøver jeg at lave en eller anden beregning af, hvor mange jeg har lyst til at smide ud af huset i mit prefix. Og det kan være, at jeg ikke har lyst til at flytte nogen ud af huset. Og hvis jeg har, så gør jeg det, at jeg laver en, hvad hedder det, en ny buffer, som vi kalder pre-data, det er en prefix-data. Og så kopierer jeg mine interne data over i prefix-data, og så opdaterer en tæller. Således at det prefix-data her, det kan jeg nu smide i hovedet. Ikke som en input stream byte array split rater, men som en byte array split rater. Så det vil sige, at man kan rent faktisk, når man arbejder med de split raters, så kan man på top-level have en split rater, som repræsenterer en ekstern kilde. Men når man returnerer noget, man har fået et prefix ud, så behøves man ikke at bruge den samme konkrete type. Det skal bare være en split rater. Så det man gør, er at returnere nogle split rater, som har et array typisk eller en anden datastruktur, som har et prefix af de data, man er interesseret i. Og det er så det, der sker her, at jeg sørger for, at pre-data length
går op i min segmentlængde. Jeg har en bevilling, fordi det kan nogle gange være 3, den kan nogle gange være 4. Så min segmentlængde, det er en parameter, man giver, når man ligesom opretter systemet, når man opretter splitterateren. Ja, det er det vigtige del. Og min try-advance, den vil jo så have det, der er tilbage i min input buffer. Når alting er slut i den oprindelige input stream splitterator, den vil jeg så have så det suffix, der er tilbage i min interne buffer. Og dens opgave, det er bare at lægge det suffix tilbage. Og det er så det, der foregår i den kodestump, der står her. Ja, der er en masse tekniske detaljer her, det er vist, det er der en grund til at gå ind i. Siger Kim, nej, det er der ikke. Det er der ikke. Så vi bobber lidt. Så det her, det er så ligesom, hvad sker der her? Vi skal lige med igen. Så træet her er altså, man har en splitterator på et eller top-level niveau, som så bruger en undersplitter, når vi er nede på nogle konkrete data blokniveauer. Og så har jeg lavet en demonstration af min input stream. Skal I se, ja, det er den her. Ja, jeg har lavet en data tekstfil. Og her kan I se, at jeg gør det parallelt. Jeg har skrevet true i år, så alting sker parallelt nu. Og I kan se, at jeg læser 30 tegn en gang. I og med, siger for each order her år, så forventer jeg, at de data, jeg læser ind, de kommer nu i den rigtige rækkefølge. Så nu prøver vi at køre den. Og så kan I se her, der er et uddrag af, hvad hedder det, Rubin. Og her står der CRLF, det er bare fordi, det er let at skrive det på den måde. Altså det vil sige, at jeg bruger det også linjeskift i det her tilfælde, men det er jo ligegyldigt. Det er sådan, det ser ud, når man bruger for each order. Nu kan vi prøve, Martin, som du spurgte før, jamen, kan man da overhovedet få den til at lægge ting i forkert rækkefølge. Og det tror jeg, man kan i det her tilfælde, fordi jeg læser ud fra en fil af. Så er der nogle timingproblemer, der gør, at den her, hvis nok, kan bygge rundt på tingene. Nu må vi se. Jo, det kan du se. Ja. In a hole in the ground, den kom godt, men så kom der lige pludselig med noget NS Comfort herinde. Ja. Så den har simpelthen byttet rundt på de her data. Så her kan vi se, det er altså vigtigt i nogle situationer, man skriver ordret. Og så lad os tage den sidste, som er den store, nemlig min base 64. Skal vi lige se en gang? Ja, det kommer her. Det er sådan, vi gør det. Sådan der. Og vi får større. Min base 64 har jeg også i to udgaver. Jeg tror, den eneste forskel... Nej, det passer ikke. Den er i to udgaver, og vi skal have nummer 0 først. Sådan der. Så det allerførste, jeg gør her, det er, at jeg har den samme fil som før, det er Rubin stadigvæk. Det jeg gør, det er, at jeg laver en input stream byte array, men nu gør jeg med tre elementer, fordi jeg nu ønsker jeg netop at være base 64 i kode. Det vil sige, at jeg ønsker at have 3 bytes ad gangen. Og det jeg gør, er, at jeg kører igennem min base 64 mapper. Det er min base 64 mapper, en kodefunktion til gengæld. Det er base 64 mappers en kodefunktion gør, at det simpelthen tager 3 bytes og laver op til 4 bytes. Medmindre der kun var 2, så bliver det op til 3 bytes nok. Medmindre der kun var 1, så bliver det op til 2 bytes. Altså standardmåden at gøre det på, bliver anvendt her. Og det jeg så gør, det er, at jeg laver en display af de her bytes. Det vil sige, at man får en linje for hver gruppe af de bytes, som jeg rent faktisk læser ind. Stream support er den metode, man bruger for at lave en splitterator op til en stream. En splitterator i sig selv er jo ikke en stream, men hvis du gerne vil lave en stream ud af den, så siger du support.stream, og så angiver den parameter nummer 2, om du ønsker, at det skal være parallelt, eller det skal sekventere. Og true betyder, at det skal være parallelt. Så det jeg gør i det her tilfælde, det er, at jeg laver det sekventielt. Og nu prøver vi at se, hvad der kommer ud af det. Der kommer en masse dejlige, hvad hedder det, grupper af 4 tegn, som simpelthen er, hvad hedder det, base 80 sekunder af den tekst, vi havde før. Og det er det selvfølgelig ingen, der kan se. Men det vi også kan se ned i bunden, det er rent faktisk, at det er en klumsag ned i bunden selvfølgelig, fordi der var et ulige antal. Og det er vi selvfølgelig glade for at se, at det finder den også ud af hernede.
Så kan vi prøve at tage nummer 1, hvor jeg så prøver at afkode igen. Og det er som sagt det her, jeg snyder lidt. Fordi det jeg gør, det er, at jeg indkoder. Og når jeg indkoder, så har jeg en gruppe 4 bytes. Og lige med det samme, så kalder jeg en bedekode-funktion, som tager 4 bytes eller 3 bytes. Men altså undervejs, så er de rent faktisk indkodet. Det er også derfor, at min lille nummer 1. Vi har lige beviset for, at I kunne se, at rent faktisk er det, vi har klippet dem i stykker. Så det vi kan se nu, det er, at min dekode den fungerer korrekt. Og hvis den fungerer korrekt, jamen, så burde de jo så få skrevet min tekst ud. Den spændende historie der. Fik jeg skrevet nummer 1 lige om? Ja, det gjorde jeg. Og så kan vi se, teksten går over fint ind. Og nu er jeg så rigtig linjeskift, så er der ikke længere CRF. Nu skal du se over mit ud. Så det er så de første to sætninger der på bibelen. Rigtig god historie. Det er noget. Godt, så har vi et sidste eksempel. Og så slipper jeg. Kommer her. Jeg skal lige se, hvad jeg gjorde her. Ja, det var bare for at fortælle jer, at i stedet for at lave den her for each order a system up print line, alle de ting, der foregår her, der bliver jeg virkelig gøre det, at jeg gør min stream lidt længere, fordi det sted, hvor jeg står her, der har jeg jo tre tegn, som er tre bytes, der er afkodet. Så det vil sige, hvis jeg stryger string kolon new hernede, så vil jeg automatisk få en string nu på tre tegn, eller færre, som er præcis det, der står. Og hvis jeg så siger, at nu vil jeg godt lave en print af det, en almindelig print, altså uden printline, så vil jeg automatisk få tre tegn skrevet. Det er bare streamorienteret. Lige præcis. Så det vil, være, det vil sige, så er jeg mere streamorienteret her. Så jeg er fri for at lave en eller anden kompliceret lambda-udtryk herop. Hernede er der ikke længere nogen lambda-udtryk. Det er simpelthen bare en række transformationer, og starter at slutte af med at kalde system up, kun at print metoden. Og så selvfølgelig printline til allersidst. Og vi ser lige, om det virker. Det skulle jeg altså gøre. Kommer her. Ja, så det virker også. Og så er det i virkeligheden jeres tur til at stille spørgsmål. Ja, nu er det spørgsmålet. Det er den sidste, du lavede, at jeg lige selv svaret, at du lavede en form for kollektor, så det var med de her 3 bytes. Samling der. Du tænker på her? Ja, så på det der. Kommer kollekten på en eller anden måde sammen i en string? Ja, du kan jo lave en string punkt som... Jeg kan ikke huske, om der er en concatenator på strings. Men du kan altid lave det som... Du kan altid lave en egen kollektor. Det er lidt tungt. Jeg ved ikke, om der er en liste, jeg ved ikke, om det er. Jo, nu ved jeg det. Der findes rent faktisk i Java en collection metode, hvor du kan samle en streamer element, og så kan du sætte en separator med, hvis du har lyst til det. Og hvis det er separator, bare 12 streg, så vil du få det samlet. Så den man kunne bruge, jeg kan ikke lige huske, hvad den hedder, men der er en collector, den hedder Signal Nummer to Stream, eller også en format. Det kan vi finde ud af. Jeg har bogen, Martin. Ja, så det kan man. Så vil det være endnu bedre, fordi så kan du rent faktisk være som en stream. Det vil måske være det kønste, i stedet for bare pladsen på en skærm. Ja. Og ellers så vil jeg sige, at i morgen formiddag kl. 10 til 11, så sidder jeg her og leger lidt med. Det er sandsynligvis, jeg vil lege med, det er at få kunne læse kontrafin, linjeorienteret, streamorienteret fra givenhemster.org. Jeg har leget lidt med det, og den driller mig i øjeblikket, så det vil jeg lege lidt mere med. Og den, der har lyst til at lege med streams og andre ting omkring Java, de kommer bare, så sidder de og laver det sammen. Så går du til det. Ja, så går du. Yes. Næste spørgsmål. Vi vil give Kim en kold.